Der im Hans von Neidenburg han der Hans diskuterede, han der hekse i bøgerne, han der fortælling. Endnu en gang, velkommen til vores temastudie i den bibelske fortælling. Det er et af de temaer, som jeg anser for at være af største betydning. For det, vi skal tale om, det er de, der modtager Guds rige, eller for at bruge et udtryk fra Bibelen selv, en hver, der påkalder Herrens navn for frelses. Så det kan faktisk ikke blive vigtigere end det her. Igen vil jeg gøre opmærksom på, at hvad hedder det, det tema sidder på tværs af hele den bibelske fortælling. Og som vi ser illustreret, så udvikler fortællingen sig jo trinvis i op til syv trin, sådan har vi præsenteret det. Og det tema her, det sidder ligesom i hjertet af hele fortællingen, og øh, derfor er vi nødt til at relatere til hele fortællingen, når vi bearbejder det. Det er ikke det samme som, at tema ikke uddybes, ikke udvikles, og ikke bliver gjort mere klar, som den skrider fremad. Men det sidder faktisk ligesom i et æderkoppespind, og derfor er vi nødt til at referere. Hovedsagen er, at vi her vil koncentrere os om, hvad Jesus og apostlene har at sige om det. Spørgsmålet det er, hvordan virker det styre, som Gud har sat i spil? Jesus har en dagsorden, og vi tager igen udgangspunkt i en af de tekster, som vi har brugt tidligere. Det er der, hvor Jesus han siger, at dette er det evige liv. Det er vigtigt, når han begynder at tale på den måde, at de kender dig, den eneste sande Gud og ham, du har udsendt. Så der er to, der skal kendes her, faderen og sønnen. Og vi skal arbejde en lille smule mere med det. Nøgleordet her, som vi bruger, det er kendskab til den sande Gud. Det er Jesus selv, der siger det. Der er en måde at kende ham på, på en eller anden måde, hvor vi har fundet ud af, hvad det vil sige, at kende ham. For kender vi ham i den forstand, som Jesus taler om det, så fører det til evig liv. Det er noget, som har en eller anden virkning på os, der til syvende og sidst får os til at vende os til Gud og henvende os til Ham og gøre os lydhøre over for Ham. Jesus sagde det meget direkte til den samaritanske kvinde, den tekst der vi også tidligere set. Men der kommer en time. Ja, det er nu, da de sande tilbedere skal tilbede Faderen i ånd og sandhed. For det er sådan en tilbeder, Faderen vil have. Gud er ånd, og de, der tilbeder Ham, bør tilbede i ånd. Og sandhed. Det at tilbede, det er et meget stort ord i Bibelen. Det er et stort ord i Jesu mund. Og baggrunden for den her tekst, det er Jesu møde med den samaritanske kvinde, hvor hun midt i samtalen begynder ligesom at aflede opmærksomheden fra det, Jesus talte om, og begyndte at diskutere, om det er templet i Jerusalem, eller templet på Garisims bjerg, hvor man skal tilbede. Og Jesus svarer hende, den dag kommer, ja, den time er allerede nu, da det er hverken er Jerusalem, eller på det her bjerg, de skal tilbede. Det er noget helt andet, Gud ønsker fra os. Så det tema, vi bor inde i her, det er egentlig til syvende og sidst, hvad er det for en slags tilbedelse, Gud ønsker? Eller bruge et lidt mere dagligdags ord, hvad er det en form for loyalitet, hengivenhed og engagement, Gud ønsker fra vores side? Det er det, vi snakker om her. Og han påstår også, at det engagement, som han er interesseret i fra os alle sammen, det er noget, der bliver virket af Guds ånd. Vi har tidligere talt om Guds ånd, vi har talt om Guds ord, men det er det, der gør os lydhøre, det er det, der gør os responsive, det er det, der får os til at hvad hedder det, respondere på den måde, som Gud ønsker, vi skal. Vi kan gå videre her og se på endnu en tekst. Sandelig siger jeg ja, Den, der hører mit ord, tror på ham, som har sendt mig, har evigt liv og kommer ikke for dommen. Eller mere korrekt oversat, fordømmelse men er gået over fra døden til livet. Og her pointerer Jesus selvfølgelig, der er en forbindelse mellem det at kende ham, en forbindelse mellem det at så høre de ord, han taler, og at der er en direkte forbindelse mellem det, som Jesus siger på den ene side, det Jesus er på den ene side, og den respons, det engagement, han søger i os mennesker. Måske et langt bedre ord for tilbedelse. Det er et respons. Det er et engagement, Gud ønsker fra vores side. Han ønsker ikke bare, at vi rejser til Jerusalem eller Garisim's bjerg på pilgrimsrejser og deltager i nogle formelle ritualer. Han er interesseret i et dybt personligt engagement fra vores side. Paulus er måske den, der mere end nogen anden i talesætter den proces, der leder os til at vende os til Gud der leder os til at engagere os med Gud på den måde, som han gerne vil have. Og Paulus tager sit udgangspunkt i Moses tale til Israel. I 5. Mosebog kapitel 30, det er en af de sidste taler, Moses ifølge fortællingen holder for Israel. Uh, der kommer han med en appel til dem. Og det er måske ligesom hjertet i, skal vi sige, i det åndelige livs maskinrum, Moses leder os ind i her. Og Paulus citerer det, fordi Paulus ønsker at fortælle os, at det ikke er noget nymodens, der er begyndt med Jesus eller apostlene. Og det udtrykkes af en af apostlene på den her måde, mangfoldige gange. Og på mangfoldige måder har Gud i fortiden talt til fædrene gennem profeterne. Men nu har han ved dagens ende talt til os gennem sin søn. Så Guds tale er ikke ny, det er noget, der har foregået hele tiden. Det kan være, der er blevet skruet op for den volumen, hvor med Gud taler. Og det syvende og sidst taler han højest og tydeligst og klarst gennem sin søn, det vil sige gennem Jesus. Pointen, som Paulus bruger her, og som han har fra Moses, det er, at Guds ord eller Guds taler er ikke noget, vi skal ud og lede efter. Det er heller ikke noget, vi skal opfinde. Ordet er noget, som er der nær, sagde Moses, og Paulus gentager det. Det er lige ved hånden, det, det han siger. Gud har allerede talt til hans verden, og ordet er i spil i den her verden. Um, fortællingen er her allerede, og hvor vi end hører det, vil Guds ånd bruge det til at virke det engagement, som kaldes for tilbedelse. Med andre ord, Guds ånd vil bruge det ord, hvor det end er i spil og hvor det end bliver hørt, til at bringe os ind i et mentalt kredsløb om noget, der er større end os selv. Og det er noget, der er større end os selv, var både for Moses og Paulus og for alle de andre profeter, intet mindre end den levende Gud selv. Der er et eller andet med at kende den Gud og det engagement, som Gud ønsker fra vores side. Paulus går videre. Han siger her i Romerbrevet kapitel 10, men hvordan skal de kun påkalde ham, som de ikke kommer til tro på? Hvordan skal de kunne tro på ham, som de ikke har hørt om? Og hvordan skulle de høre uden at nogen prædiker? Og hvordan skulle nogen prædike uden at nogen sendes ud? Og han fortsætter. Troen kommer altså af det, der høres. Og det, der høres, det kommer i kraft af Kristi ord. Med andre ord det engagement, som udtrykkes med ord tro, tillid, hengivenhed, brug hvilken som helst ord du vil, det engagement er et resultat af at høre noget. En fortælling. Og det, der høres, kommer til syvende og sidst fra Jesus selv. Paulus er helt i tråd med det, som Jesus har gang i. Han sendte dem ud fra Jerusalem med en fortælling, som han selv har givet dem. Så vi er nødt til at zoome endnu dybere ind på, hvad går den fortælling ud på. For åbenbart er det mysteriet ved at frembringe det engagement, som vi kalder fortroen, eller omvendelse, eller mange andre ord, der bruges. Så hvad er så særligt ved den fortælling, som Jesus han sender sine tilhængere ud med i verden? Det er pointen. Først og fremmest skal vi bemærke, at der er noget meget våget, der er noget direkte chokerende over den måde, Jesus taler om Gud på. For det er jo fortællingen om ham, det her drejer sig om. Han kalder Gud vor far, og han i tale sætter ham som en person, man kan have et faderlig nærkontakt med. Det er måske ikke nogen overraskelse for os, der har levet med tusinder års kristendom, men i hans egen tid var det direkte chokerende. Det var nærmest rystende. Yderligere så lærte han os at bede en bøn, som vi også har mødt før. Hvor far, du som er i himlen, Hellig blive dit navn, komme dit rige, ske din vilje i himlen, således også på jorden. Det jeg interesserer dig her er, hvor far, du som er i himlen. Han taler igen om Gud som fader og må jeg sige det så stærkt som jeg overhovedet kan, aldrig nogensinde har nogen talt om Gud på den måde, som Jesus han gjorde det. Det er fuldstændig enestående i alle verdensreligionerne. Og for hans samtid var den måde, Gud omtalte, den, Jesus omtalte den almægtige på, direkte rystende. Det var nærmest blasfemisk med hans tilhørs øren, sådan taler man ganske simpelthen ikke om Gud. Og sådan taler man ganske enkelt ikke til Gud. Da Jesus kom på banen for 2.000 år siden, blev Gud også i Israel opfattet som en fjern og utilnærmelig streng hersker. En straffende myndighed, som man skulle nærme sig med den allerstørste forsigtighed. Med andre ord, man lærte, selv i Israel, at man skulle nærme sig Gud, som vi i dag nærmer os radioaktivt affald. Du er nødt til at tage alle de beskyttelsesforanstaltninger, der er nødvendige for at undgå det værst tænkelige. Det kan være livsfarligt at komme for tæt på her. Det er egentlig den måde, de opfattede det på. I tillæg til det blandt ikke jøder der var forestillingen om guderne endnu mere skræmmende. Ikke alene havde du filosofernes guder, som var fuldstændig ligegyldige, og overhovedet ikke bekymrer sig en døjt om, hvad der foregik med os mennesker. De var totalt uempatiske over for menneskelighedse. Og så havde du de folkelige guder. Det er dem, vi hører mest om. Der var ledet af nøjagtigt de samme lidenskaber som os mennesker, dog med en væsentlig forskel. De var almægtige, og derfor var de farlige. Derfor var det farlige at komme til at forstyrre dem i deres fred og deres ro. De var lunefulde, og de var temperamentsfulde. Så det galt om med alle midler at formidle guderne og stå på god fod med dem, for ikke at komme i uklar, rave i uklar med guderne. Så set med Jesu øjne var det herskende billede både i Israel og i hedningeværden. Den forestilling om Gud var helt på vildspor. Og Jesu dilemma, det var ganske enkelt. Hvordan i alverdens rige lande får jeg fundet et billede, som mennesker kender til, som de er fortrolige med, hvorved jeg kan i tale sætte, hvordan Gud egentlig er, og hvordan vi skal opfatte Gud. Hvordan gør jeg det i en sådan verden? Selv hævder han, at han kom for at fortælle os sandheden om den Gud, den almægtige. Og det er faktisk, hvad Jesus mener, når han taler om sandheden. Han taler ikke om alle slags sandhed, eller viden om alle mulige ting. Det er en helt specifik område, Jesus zoomer ind på, når han taler om sandheden. Det er det sande billede af Gud, som er Jesu mærkevare. Og det Jesus gør, og det er ikke den første gang, det er gjort i bibelfortællingen, men det er første gang, det er blevet gjort, sådan som Jesus gør det. Jesus vælger et meget stærkt familiebillede, som er taget fra den menneskelige intimsfære. Og du kan ikke få noget mere intimt og noget mere nærværende, end at tale om et fader-barn-forhold og moder-barn-forhold. Og, moder og, og han gjorde det for at korrigere det herskende billede af Gud, som indgød frygt, og håbløshed for mennesker. Og spørgsmålet, vi kan stille, det er, jamen, sig mig engang, Jesus, var du da fuldstændig, totalt uvidende om, hvor dybt det her familiebillede kan misbruges, og hvor korrumperet det kan være blevet? Hvordan kan du bruge det faderbillede? Ved du ikke, at der er masser af fædre, der begår omsorgsvægt? Eller som optræder som totale husdyraner? Hvordan kan du våge at bruge sådan et billede, som er så korrumperet og kompromitteret blandt mennesker? Jeg vil påstå, at Jesus er mere end klar over, at det faderbillede er kompromitteret blandt os mennesker, men han våger alligevel at bruge det billede. Så nøglen til Jesu tale om Gud som fader er uløseligt forbundet med noget andet, nemlig hans tale om sig selv. Og det er nøglen til at forstå Jesu tale om Gud som faderen, og hans forsøg på at korrigere vores faderbillede. Ved påskemåltid, der spørger Philip ind til det her problem. Han siger, vis os faderen, og det er nok. Philip var simpelthen forvirret over al den her fadersnak. Hvad i er det, Jesus har gang i her? Han talte hele tiden om faderen. Han vil gerne have svar på, hvordan vi egentlig skulle forestille os den almægtige, som han kaldte Gud Fader. Og Jesus svarer, så lang en Philip, så lang en tid har jeg været hos jer, og du kender mig ikke. Den, der har set mig, har set Faderen. Så pointen i Jesu tale her, det er, når han korrigerer det kompromitterede menneskelige faderbillede, det er, det er sådan, som jeg er, sådan er faderen. Se, problemet her, det er at ikke alene våger Jesus at tiltage Gud som, far, som fader. Ikke alene lærer han os at forestille os Gud som en fader. Men han våger også at gøre krav på, at han selv er den endelige, læmliggjorte, inkarneret, om du vil, til synegørelse af, hvad faderen er. Det er det, han argumenterer for. Jesus optræder som en, der har førstehånds kendskab til det, vi taler om her. Som jeg er, sådan er Gud. Med andre ord, han påstår, han selv i talesætter, i scenesætter alt det Gud er som far. Og jeg mener det er nøglen til Jesus taler om Gud fader. Selv kalder han Gud sin far, han siger lige rent ud, at han kender ham, og derfor ved han, hvad han taler om. Og rabinerne, de rasede og ville slå ham ihjel, og de råbte blasfemi, hvor våger du? Med andre ord, sådan som jeg er, sådan er Gud. I Jesus har Gud nu et menneskeligt ansigt. Gud er spejlet i Jesu person. Med andre ord, Jesus han sætter den endelige standard for, hvordan du og jeg skal forestille os Gud. Og det er våget tale, det her. Så hvad Jesus han gjorde, mens han var her på jorden, den måde han relaterede til mennesker på, den måde han behandlede mennesker på, alle de velgærninger, som han gjorde og satte i scene, er alle sammen ifølge Jesus et direkte nedslag af Gud, den almægtige selv. Hvor der er uvidenhed, der bragte Jesus oplysning. Hvor der var skyld, der leverede hans søns forladelse. Hvor der var sygdom, der bragte han sundhed. Hvor der var dæmoner, der gav Jesus befrielse. Hvor der var smerte, der søgte han at lindre. Hvor der var død, der bragte han flere gange opstandelsen fra de døde. Hvor der var mistillid, der søgte Jesus at skabe tillid. Hvor der var sorg, der trøstede han mennesker. Hvor der var sult, der gav han mennesker noget at spise. Og når rejsen engang er slut, for slut bliver den ifølge Jesu egen fortælling. Så vil han, som Johannes siger det, tør hvad tårer af deres øjne, og døden skal ikke være mere, og heller sorg, og heller skrig, og heller pine skal være mere, til det, der var før, er nu forsvundet. Og han, som sad på tronen, sagde, se, jeg gør alting nyt. Og det, han lover her ifølge Johannes, det er, hvad han gjorde i mikroskala, da han var her på jorden, vil han en gang i fremtiden gøre i makroskala, i stor skala. Og når man begynder at tænke på det på den her måde, så kan man blive helt hensat i et drømmesyn igen, de ord, jeg brugt før. Og jeg mener det. Man kan blive simpelthen hensat i et drømmesyn. Det lyder næsten for godt, det her. Gud som en omsorgsfuld, kærlig fader, der giver sine børn efter behov, det kunne ikke være bedre, og ikke efter fortjeneste og som øh, den Gud, som efter at vi har sat vores eksistens over styr, selv træder i vores sted for at give alt til dem, der har mistet alt. Hvad er det for en Gud, vi taler om her? Det er simpelthen ikke til at i tale sætte. Jeg får det på den måde, jævnfør det, vi sagde før. Kontrasten kunne ikke være skarpere. Vores retsbevidsthed er, en hver skal have efter fortjeneste. Guds retsbevidsthed, det er, en hver skal have efter behov. Og se, det er en helt anden snak. Og det kan vi næsten ikke fatte det her. Jesus fortalte en lignende om det på et tidspunkt, om arbejderne i vingårdene. Og da de begyndte at gøre røvl, fordi de mente, de burde have en højere løn de sidste, så siger han, hvorfor er jeres øje ondt, når mit er godt? Har jeg ikke lov til at dele ud af mit, som jeg vil? Hvis jeg vil give de mennesker derefter behov, som kun har arbejdet en time, lige så vel som dit behov er blevet dækket, som har arbejdet i otte timer, hvad kommer det så dig ved? Ja, mit øje er godt, og dit der ondt. I tale sætter Jesus igen en af kontrasterne mellem Guds rige og vores rige. Det, det griber tanken. Og man begynder at føle, ja, hvis der er en Gud, så er det sådan, Gud bør være. Hvis der virkelig er en Gud i det her univers, jamen det er der sådan, han bør Det er faktisk sådan, jeg ønsker, en Gud skal være, hvis der er nogen Gud. Og jeg slutter med at sige i mit tanke, jamen det er sådan, det bør være. Og noget begynder at rykke i vores indre. Og det begynder at bevæge os. Med andre ord, den fortælling har en bevægende kraft, når vi begynder at høre, hvad der bliver sagt. Og hvis, der er ikke noget, hvis ikke det kan bevæge os, når vi hører den fortælling, så er der faktisk ikke noget i den her verden, der kan bevæge os. Så enkelt er det. Hvis en sådan Gud virkelig er der, så vil jeg personligt i det her vidnesbyrd, så ønsker jeg ikke at gå glip af ham. Jeg har ikke tænkt mig at afvise den her fortælling, de her budskaber fra Jesus, bare fordi jeg måske ikke umiddelbart forstår dem. Hvis der virkelig er pålydende i det her, bare en chance for, at der kunne være noget sandt i det her, så ønsker jeg ikke at gå glip af det. En sådan Gud vil jeg gerne have kontakt med, hvis han virkelig er der. Og jeg vil tilføje her, at kærligheden er en meget, meget sart plante. At det er ikke noget, der vokser af sig selv. Der er mange mennesker, der har den tanke, jamen dybest set er vi alle sammen gode. Kærligheden er noget, der helt naturligt er indplantet i os og bor i os. Ifølge Jesus og er det ikke tilfældet. Som vi er i os selv, er kærligheden ikke en del af os. Det er noget, der indkodes og noget, der indplantes, og det gøres på en ganske bestemt måde. Og det virkemiddel, hvorved det bliver indplantet, det er den fortælling om Gud, det er den åbenbaring om Gud, som Jesus har givet os, og som Helligånden til stadighed bruger, for ligesom at rykke i os og give os et engagement. Den kærlighedsplante, den troens plante, det åndslivets plante, som vi taler om her, det er noget, der fortsat skal vandes og gødes eller dør den. Jesus sagde om den ånd, som han vil give os, skal i ham blive en kilde, som vælger med vand til evigt liv. Nu. Jesus sagde noget om det nære forhold, som han ønsker at opretholde. Og han ønsker, det skal være noget permanent. Jeg er vintræet, sagde han. I er grenene. Den, der bliver i mig og jeg i ham, han bærer mig en frugt. For skilt fra mig kan I slet ikke gøre. Se, det er et naturbillede, som Jesus vælger her, som de var fortrolige med. Han taler om vintræet, selve stammen, og så alle grenene. Ligesom grenene modtager deres livgivende saft fra stammen. På samme måde modtager vi mennesker den livgivende ånd fra Jesus, som er det åndelige livs stamme. Hemmeligheden ved det liv, som man skulle have levet fra begyndelsen ifølge skabelsesfortællingen, det var, at man havde været forankret i, at man havde tabet sin åndelige energi for noget uden for sig selv, nemlig Gud. Katastrofen var den dag, da mennesker valgte Gud fra, og dermed mistede de forbindelsen med det, som er det åndelige livs, skal vi sige, kilde og råd. Helt lavpraktisk. Hvordan virker det her? Hvis vi skal have det ned på et dagligdags lavpraktisk niveau i vores liv, hvordan holdes troens dynamo i gang, når den en gang er blevet antændt? Helt lavpraktisk betyder det, at vi kan høre på, og vi kan tale til Gud, ligesom børn taler til deres forældre. Det er en del af billedet, så det er ikke nok at høre. For mange har hørt, men der er mange, der overhovedet ikke reagerer på det, de hører. Vi må også, ifølge den her fortælling, begynde at tale til Gud. Gud er en, man kan tale til. Ligesom børn, de taler til deres forældre. Vi må forestille os Gud som en, der elsker at høre os tale til ham. Det kan godt være, at vores sprog er for og for pludret, og det er, det, er, det er præcis barnetale, hørt med Guds øren. Men nøjagtigt som forældre ønsker at høre deres børn tale til dem og fortælle om alt det, de oplever og det, de ser og de hører, sådan lærer Jesus os at komme til Gud som en, der elsker at høre på os, som børn taler til deres forældre. Det vigtige her, det er, at der er altid en, når du holder dig til det billede af Gud, som den her fader Gud eller faderbillede, der er altid en, der vil lægge ører til, når du taler. På Jesu tid var det ganske almindeligt, at man bad mig offentligt, man stod, hvis du læser den her tekst, som vi har op i øjeblikket, i sammenhængen, så vil du opdage, at Jesus henviser til den praksis, der var i Israel på det her tidspunkt. Nemlig en praksis, hvor man stod på gadehjørnerne hver højt og længe. Og Jesus tilføjer for i syns skyld, eller i synagogerne, hvor det var højt og længe. Der var masser af offentlige bønder i Israel. Der var masser af denne form for offentlig fromhedsudøvelse, hvor man bad alle steder, alle vegne til alle tider, og man holdt ofte meget lange bønder. Og Jesus siger til dem, sådan skal det ikke være, så han, sådan skal I ikke gøre. Og han siger her, men når du beder, så gå ind i dit kammer, og luk din dør, og bed til din fader, som er i det skjulte og din fader som er i skjulte, skal høre dig. Ved du hvad? Jesus selv praktiserer det her. Og hvis det er godt nok for Jesus, så mener jeg at det er godt nok for os. Jesus læser vi om i de nye testamenter at længe før daggry, før nogen andre har fået sko på, så var Jesus op og gik ud i bjergene for at være alene med Gud. Og det er det, Jesus taler om her, når han siger, gå ind i dit lønkammer. Lad være med at stille din religiøsitet og din fromhed og din samtale med Gud offentligt til sky, til syne. Gå ud og tal med din Gud i en rum. Og det har du lov til, og det kan du gøre hele tiden. Det er ikke et spørgsmål om faste bedetider, og det er heller ikke et spørgsmål om faste bederitualer, men at opretholde en åben linje til Gud, så du kan tale med ham hele tiden, hele vejen om alt, hvad der foregår i din daglige dag. Du kan bede om visdom, du kan bede om hjælp, du kan bede når som helst og hvor som helst om hvilket behov du har. Du kan også når som helst og hvor som helst sende en tak op til ham, og du kan bede for de mennesker, du møder på din vej. Det er et spørgsmål om at have en åben linje. Det er ikke et spørgsmål om at have ritualiseret og formelle tider, hvor man beder på. Jesus sagde det her i uh, et råd til hans disciple, det var dengang, der var hård fristelse. Han siger til dem, våg og bed, for ikke I skal falde fristelse. Og Paulus, han tilføjer, bedre og det der er pointen her, det er, du er på talefod med den Fader i himlen, som Jesus har i talesat. Du kan tale til ham hele dagen, hele tiden, hvor du end befinder dig, hvad du end laver, under hvilken omstændighed du end befinder dig. Du skal ikke først op til et bestemt tempel, du skal ikke først hen i en bestemt bedekreds, du skal ikke først hen i en bestemt ritualstilling for at kunne tale til Gud. Gud er far, det er en du kan tale til hele tiden, hele vejen hvor som helst, når som helst, om hvad som helst. Og det faderbillede, det lærer os, at Gud elsker at høre sine børn tale, også selv om vi pludrer og vi klodser i vores tale. Det er det billede, han giver os her. Og du kan forvente, at hvis du holder sådan en talelinje til Gud åben, det udelukker ikke, at du bør gøre som Jesus. Start din dag med først at tage tid sammen med vor Herre. Et eller andet sted, hvor som helst, når som helst. Er linjen derefter er åben hele vejen. Og du kan forvente, at Gud ved sin ånd, det er, hvad han har lovet, vil give dig de gode impulser, som er nødvendige for, at det åndelige liv kan trives, og det åndelige engagement kan leve i dit indre. Ingen behøver, den store teologiske uddannelse for at gå ind i det, jeg kalder det åndelige livsmaskinrum. Ikke på den måde, som Jesus har omtalt det her. Det er så enkelt. Som jeg siger, når som helst, hvor som helst, hvad som helst. Det vigtigste, det er, at du taler. Og det vigtigste, det er, at du er lydhør. For det kunne jo være, at der kom nogle impulser, positive impulser, som han gerne vil have dig til at følge. Tro, omvendelse og åndsfornyelse er noget, der er resultat af dagligt at spise af livets brød. Det vil sige Guds ord. Vi må også sætte billede her. Drikke af livets vand, det vil sige Guds ånd. Det er virkningen ved at være i det åndelige maskinrum, som jeg har omtalt. Det er virkningen af at tage den åndelige medicin, som Jesus her anbefaler os. Jesus talte om det, han brugte et billede igen fra sædekorn, der spiger, når det er begyndt at slå rod, og det bruger han som et billede på den, det engagement, der er begyndt at gro i det menneskelige sind. Det kan tage dig ind i ånden i fækst, og han siger, at nogen vil vækste eller vokse, som det vel hedder på mundret dansk. Nogen vil vokse 30 folk, siger han, og nogen vil vokse 60 folk, og nogen vil vokse 100 folk. Det afgørende er ikke, hvor længe du har været i vækst, eller hvor langt du har været i vækst. Men det afgørende er, at vi lever i omvendelsens og troens og åndsfornyelsens vækstkurve. Det er pointen. Vejen ind i omvendelsen og troens åndsliv er også vejen fremad. Det er ikke nok bare at have begyndt. Man må fortsætte på den samme måde. Og det virkemiddel, der skabte troen og omvendelsen og engagementet, er også det virkemiddel, der uddyber og styrker og, og hvad hedder det, vækster den her, det engagement. Det er det, der holder det i vækst. Vi må lytte til Guds ord. Vi må bede. Vi må holde linjen åben. Og Gud vil holde os ind i det åndelige væksthus, som kaldes omvendelsen og troens åndsliv. Og så er der kun et spørgsmål tilbage. Hvordan ser Gud på det menneske, som på den måde er inde i den åndelige vækstkår. Hvordan ser Gud på den, der lever i troens væksthus? Hvordan bedømmer Gud sådan et menneske? Hvordan er din status i hans øjne? Det er noget, vi skal se på i det næste temastudie, hvor vi skal tale om den, der dømmer, eller på hvilken grundlag bedømmer Gud os. Tak.